Hvor der er kamera med. Kamera incoming. En god random besked. Der har kamera med. Det er de der ting, man kan tage billeder af. Nå. Det ser nice ud. Vi befinder os lige der, hvor vi sad i går og chillede, Phil, inden vi skulle til mad. Er det røg, der kommer lige med? Jeg ved det bare ikke. Jeg ved det ikke. Kan jeg sige. Det er bare det hvide der. Men det er Jeg tror, det er Sky. Sygt, man bare kan hente der. Svede bare at gå her. Ja. Skal det være action pack, når vi kommer, Kasper? Hvis der er enemies. Of course. Så bare hvis man kommer fyrene ind fuld auto på siden. Bare smider nags omkring os. Ja. Frede og Kasper er lige ankommet til den store åbne mark-ting, der vi var fik skidebane. Det var jo ikke safe op til G, Kasper, vi har lige taget. Det er modtaget. Hvordan var status på kameraet? Sagde Morten. Intet, tror jeg. Det er modtaget. Vi kommer med kamera og ammunition og væske. Slut. Radio-check. Jeg troede, det var også en muffin. Affirmative. Har du muffin ved HQ eller noget? Okay. Hold fokus. Kig lige ud. Sygt på hvor meget sveder på længden og sådan noget. Ja, det er det eneste sted, man har frit. Kasper, Frederik, I sagtens bruge vejen, hvis det er. Det er modtaget, det gør vi. Nej, det gik bare som om, vi gik i en skov.
du har 3 i rygsækken, så har jeg også 3. Hvor har du vandet? I backpacken. Ja, Ola! Hello. We bring the water and the max. Så nice. Jeg kan da lige fylde mit vand godt nok. Nå, okay. Hvem skal have vand? Der er vand bagved. Det bedste rum ham. Max. Bedste rum. Max. Max. Jakob. Max. Max. Det er til Jakob. Bum. Max. Supply. Completed. Supply guy. Hvor mange har du på? Ja. tager den derned, så kan vi lige drikke den her, nogen af os, hvis der er andre, der også skal have det. Åh, nice. God light. Jeg fik også lige snævret spiserør der, så kan jeg sidde fast. Drikker noget vand. Jeg har fundet noget vand. Men jeg tror, har I en flaske med os, der glemte det ligesom at sige, fordi jeg var små. Ja, hvad sker der, mand? Hallo? Det er lyden, mand. Jamen, sgu da ikke alle sammen. Har du brugt en god? Appelsin, banan. Hvorfor skal jeg ligge med en? Det ved jeg ikke, det var dig, der sagde, du ville have en masse mad. En masse fyldte, Max. Hvor er Anne så hen? Jamen, hun var blevet efterladt og havde ligget og kæmpet mod 3 terrorbots alene. Og så var hun død, og så var hun taget hjem. Morten, han siger godt, han er Jeg hører, Anne var blevet efterladt til at skyde mod 3 terrorbots alene. Så kommer vi op her, så siger Thomas sådan, okay, vi laver det sort, så kommer vi ned, så står Jørgen dem her, mens vi alle sammen bare kommer ind sådan her og clearer det. Og så sidder vi bare i sådan en porcupine rundt, og så kører og går ind sådan, begynder sådan at kigge på mappet og sådan den der goldbar og sådan. Har I fundet noget fald i der? Vi har indtaget den der, ikke? Men det er guldminen, men der er ikke nogen bar endnu. Er det noget, man kan tage bedre af? Ja, det er formentlig i hvert fald for tak. Hvad er klokken? What time? En time og 10 minutter, tror jeg, vi har til at nå tilbage til HQ. Så det der ur, der ikke går. Ja. Nej, det er jeg også selv. Det er okay. Hvis du gider putte ned. Ja. Nå, bare smid den af min, hvis der. Bare det bagerste rum. Du er helt tom. Ja, jeg var helt proppet med vand. Tak for vand. Nice. Ja, De lå i inderlommen. Det giver jo ikke nogen mening, Nej, at væk. det var også det, jeg tænkte. Ja, velkommen. Så, men jeg har skiftet til det, fordi det er en, der døde. Okay. Så jeg er på det sidste nu. Okay. Som jeg lige har tændt. Og lavet det her salt på også. Ja. Så der er noget, jeg tror, det er så godt. Ja, det tror jeg også. Hvor meget battery på den der, jeg har fundet? Den er tom. Det er så okay. Eller, altså, den siger